af Kirsten Ebbe Rasmussen og Anne-Katrine Stengaard ved afbrændingsforbud, som onsdag morgen trådte i kraft over hele Fyn, kommer ikke kun til at påvirke folk, der vil lave bål eller grille i det fri. Også det amerikanske stornavn Guns N' Roses, der onsdag aften giver koncert på Dyrskuepladsen i Odense, har måttet igennem et ekstra sikkerhedstjek på grund af det tørre vejr. Bandet bruger fyrværkeri og pyroteknik under deres koncert, og det har fået Beredskab Fyn til at tjekke sikkerheden en ekstra gang, fortæller myndighedsleder Kenny Christensen til dr.dk. Med det nye billede i forhold til afbrændingsforbuddet har vi gennemgået pladsen og fundet løsningsforslag, så koncerten kan afholdes som planlagt, men også samtidig tage hensyn til forbuddet, siger Kenny Christensen. Ekstra folk holder øje med nedfald, vi risikovurderer helt frem til koncertens start og også under koncerten, så mest muligt af det, der ønskes, kan imødekommes. Helt frem til koncertens start vil Beredskab Fyn være i dialog med arrangørerne om sceneshowet med pyroteknik. Vi risikovurderer helt frem til koncertens start og også under koncerten, så mest muligt af det, der ønskes, kan imødekommes, siger Kenny Christensen. Madboderne ved festivalen har fået et ekstra sikkerhedstjek, så det er sikkert at tilberede mad på eksempelvis grill. Også arrangøren af koncerten, Live Nation, er ekstra opmærksomme på grund af afbrændingsforbuddet. Vi sætter flere folk på pladsen til at holde øje med nedfald fra sceneshowet, siger Heidi Dein fra Live Nation.